er så dejligt ude på landet, og specielt dejligt er der i Nymindegab, Nymindegab, det finder vi ud af om et lille øjeblik. I hvert fald en lille dejlig by i bunden af Ringkøbing Fjord, helt ude ved havet i Sydvestjylland. Den lille landsby er lige blevet prisvinder. Tag med lige om lidt. Det er Knud, som er død, og det har han faktisk været i snart 1000 år. Jeg taler om danske Knud den Store, som lige nu hviler i mulden i Winchester i England. Det skal stoppes, og Knud skal genbegraves i Roskilde. Hør om kampen om de jordiske rester om små 10 minutter. Det er poleret, iscenesat, glamourøst, fyldt med overdådige kjoler, rød læbestift og nøgne modelkroppe. Det er peruanske Mario Testinos modefotografier. Nu er de ophøjet til kunst på Gammelstrand. Vi er inde på udstillingen. Jeg troede, det var din dagbog. Nej, undskyld. Eurovision Song Contest, eller Melodi Grand Prix'et, hærger tv-skærmene i de her dage, og i Stockholms gader og klubber har tusindvis af dedikerede fans været samlet til fest i dagevis. Vi ringer til sådan en ultrafan, kan man godt kalde ham, fra den danske officielle Melodi Grand Prix fanklub senere i den her time. Og så skal vi så småt lægge til kaj om 3 kvarters tid. Her om fredagen slutter vi med et tilbageblik på denne uge i din radio. Velkommen til anden time af BDF. Jeg hedder Thor Leifer. Og jeg hedder Jesper Nein. Rigtigt husket. I går fortalte jeg om, hvor godt det går ude på landet. Ikke bare H.C. Andersens, der var så dejligt, men der er en ny rapport om udviklingen i landdistrikterne, og vi kunne fortælle, hvordan det går i Guldborgsund, for eksempel der på Lolland og Falster, hvor man får flere indbyggere. Der var kommet 331 nye indbyggere i løbet af det sidste år. Men en ting er jo sådan en hel kommune, en anden ting er de små samfund, hvor der er ganske få mennesker til at gøre livet meningsfuldt. Men sådan et er Nymindegab. En lille by i bunden af Ringkøbing Fjord, som vi sagde i indledningen, altså helt ude ved havet i Sydvestjylland. 229 indbyggere, og altså kåret som årets landsby i Varde Kommune. Og her er Søren Rotbøl Jebsen, formand for Nymindegab Borgerforening. Goddag og velkommen til dig, Søren. Goddag og tak. Og skal vi ikke lige få afklaret, fordi at, ligesom Tore har jeg også er det Nymindegab eller Nymindegab eller Nymindegab? Det er Nymindegab. Nymindegab. Fortæl, hvorfor Nymindegab har gjort sig fortjent til den her pris. Jamen, jeg ved ikke, om vi har gjort os mere fortjent til det end andre, men en grund kan jo være, at vi er så få til at yde en stor indsats, må man sige. Og det er svaret simpelthen? Jamen, det tror jeg. Altså, det er typisk for den almindelige beboer i Nymindegab, at man deltager i op til flere foreninger, og sidder som oftest også i flere bestyrelser. Men det er jo nødvendigt. Ja, så fordi I er så få, så er alle med i alt? Det må man sige. Ja. Og hvad har I af foreninger så? Altså, hvad er det for initiativer? Hvordan er foreningslivet i Nymindegab? Jamen, vi er omkring 20 foreninger og klubber, og det er lige fra det ene til det andet, og fra alle aldre op efter. Deltager man ikke på det grundlag, så hjælper man til på andre måder, og det kan jo enten være ved at passe vores børn, hvis vi skal ud og dyrke, så er der altid nogen til at hjælpe med at passe, hvis man er senior og måske ikke har de lange ben. Hvor mange klubber selv? Der var 20 foreninger? Omkring 20 foreninger og klubber, ja. Og 229, så har man jo travlt, kan man sige. Så har vi travlt, ja. Du og konen flyttede til Nymindegab, og fordi du fødte dig for 10 år siden, efter afsluttede studier i Odense. Hvorfor? Jamen, vi var begge to rørende enige om, at der var rigtig mange gode tilbud i at bo i Odense, hvor vi kom fra. Men vi vil lave vores familie i denne her lille flag her, fordi at det var et rigtig godt sted for vores børn at opvokse. Og vi har 3 børn nu, og jeg tror, de nyder det i fulde drag hver dag. Så det var ikke bare den klassiske med sådan en romantik om at flytte tilbage til, hvor man er født fra, og så hænger det ikke helt sammen i virkeligheden. Det har fungeret for jer simpelthen. Jo, det er jo selvfølgelig også meget romantisk i sig selv, men vi var udmærket godt klar over konsekvensen af vores handlinger dengang. Vi har begge to en videregående uddannelse, og skal man have arbejde i nærheden, så er nærheden det er omkring 50 km kørsel hver vej. Ja, så det kræver
Undskyld. Jamen, vi talte i går med borgmesteren i Guldborgsund, og hvor vi også snakkede om, at det er jo fint, at der er lave huspriser, og der er natur, og der er rigtig dejligt, men der skal jo også være arbejdspladser. Det synes jeg jo ikke er nødvendigt. Altså, pendlerlivet er jo mere og mere udbredt nu om dagen. Ja. Hvor kører I hen så? Folk, de er så... Jamen, min kone kører til Esbjerg hver dag, og der er 50 km, og jeg kører til Varde hver dag, og der er så 30 km. Det er heller ikke langt. Hvordan har Nej, det er nok ikke længere end at sidde på Holbæk motorvejen i hvert fald en halvanden time. Det kan hurtigt tage en time her inde i København for eksempel. Hvordan har udviklingen så været de 10 år, I har været tilbage? Jamen, jeg synes, at man kan sige, at den bymæssige udvikling, den er gået ned ad bakke i takt med, ligesom det, man kan se ude i landdistrikterne. Men jeg synes, foreningslivet, det er til gengæld blomstret. Så i takt med, at der er noget, der er gået lidt ned ad bakke, så er der andre ting, der går rigtig meget fremad. Hvad er det, der går ned ad bakke? Hvad er det, der ikke bliver prioriteret? Jamen, vores lokale bager har lukket eksempelvis. Det er jo ikke nemt at drive en bagerforretning, og så slet ikke i et lille landsbysamfund længere. Der er jo konkurrence både fra enhver købmand sælger jo begge off nu om dagen, eller også at gøre den lokale brugs. Så det har jo ikke været nemt, og det er jo træls. Det var et aktivt at miste det. Vores købmand er jo efterhånden ved at være nærmest de 70 år, og trænger måske også til en afløser. Og det kan være svært at finde en ung mand, der måske synes, at det arbejde en lille bitte smule over 37 timer i ugen ikke er så attraktivt. Jeg må håbe, den udvikling, fordi i går talte selv sammen borgmester fra Guldborgsund jo om, at gårdbutikker og små købmænd og sådan noget stille og roligt var ved at vende tilbage ned hos dem. Det må jeg håbe, det også slår igennem hos jer. Hvordan vurderer du så fremtiden? Altså et af I holder sammen og har et rigt foreningsliv. Hvordan vurderer du landsbyens fremtid? Jamen, jeg synes, at vi har fået lagt en masterplan for vores by nu, og vores indsats, den ligger vi på de områder, vi ved giver på det. Det vil sige, at vi ikke nødvendigvis kæmper for at få en skole til byen. Eller nogle af de andre ting, som måske ikke giver på det. Men vi kæmper for at gøre os selv til en god turistdestination. For det er der, vi har en mulighed for at kan gøre en forskel. Så jeg ser os selv om 10-15 år som ikke stor, men i hvert fald en kendt turistdestination på Vestkysten. I stil med Blåvand og Løkken, Blokhus måske. Vi krydser fingre for, at det lykkedes nu i hvert fald også ved radioen. Og tillykke i øvrigt med kåringen som årets landsby. Og tusind tak for taletiden. Det var så lidt. Søren Rotbøl Jebsen, formand for Nymindegab Borgerforening, var det her. Knud den Store